Hej damer og herrer, her har jeg en opstartstest via de her to telefoner, en Samsung Galaxy S7 Edge Gold Edition og min Samsung Galaxy Alpha. Den sidste opstartningstest, jeg viste jer, det var jo med min gamle iPhone 4S og Alpha'en her. Men den er ikke slukket nu, så det skal vi lige have gjort. Og min søster, hun låner den her telefon. Hun har indstillet alle mulige sager på den. Jeg skal også lige gøre det samme med den her. Så er den slukket. Så skal vi have slukket 7'eren her. Venter vi lige på. Sådan der. Okay. Og de samme, de kører med den samme Exynos 8-kerne. Bare at den har den nyeste generation Exynos. Jeg tror det var, nu skal jeg ikke hænge mig 100% op på den, men jeg tror at den havde 8890, hvor den havde 7760. Jeg tror det var deromkring, hvor at på papirerne, så skulle den i hvert fald være meget hurtigere i forhold til den her. Men det finder vi ud af. Så skal lige have fingrene klar. Så siger vi 1, 2, 3, nu! Men vi prøver at skære noget. Jeg tror den lagt nok ind, det var nok en fail. Prøv lige en gang til. 1, 2, 3, hold op med den begge to. Sker der noget? Yes, meget bedre. Okay. Nu må vi se, hvem der starter. Hold da kæft, mand. Så var skifter alfan hurtigt. Er du sindssyg? What? Are you fucking crazy? Den telefon, den får 2014. Det kom lige efter Samsung Galaxy S5. Den her. Det var den første telefon, Samsung det lavede den Exynos processor. Og sådan alligevel hurtigere end den der. I can't believe it. Vi prøver lige en gang til. Fordi enheden her, den var jo på strømsparingstilstand. Så vi prøver lige at slå det fra. Så. Sådan. Så må vi også se efter, har den anden strømsparingstilstand til. Nu lige tjek og reje. What is that shit you have done? I don't care. Det er ikke rigtigt, hvad man kan se. Kan man scroll? Nej. Nå. Lad os prøve at slukke dem igen. Hvorfor skal den pange sådan? Sådan der. Venter vi lige lidt. Nu tror jeg, at de begge to lige slår. Så bruger vi igen. Se efter, om det havde noget at sige med deres strømsparingstilstand. Okay. 1, 2, 3, nu! Så se den her gang. What?
Det er ikke til at tro. Det er godt nok åndssvagt. Ja, det er nok forkert at sige, men det er godt nok utroligt. At den her telefon her fra 2014, med, jeg tror den havde den der ice cream sandwich styresystem for Android. Den her, den har det der Google Marshmallow 601. Og så er den stadigvæk en halv sekund hurtigere end S7'eren. Det kan jeg ikke forstå. Det er sådan, det er utroligt. Det må man skal sige. Ja. Det var så en lille hurtig video. Altså jeg synes lige I skulle se, fordi det var meget interessant. Så ja. Så hvis jeg kunne lide den her video her, så vil jeg være glad for at give en tommel op. Og hvis I er nysgerrig, hvad det vil ske i fremtiden efter min kanal, så er I velkommen til at abonnere. Og så må I have en rigtig god weekend. Hej.